begyndt at filme lidt, for jeg har set mig så selv på ferien med. Kæft, hvad jeg fryser. Har du ikke set den gå? Nej, den går rigtig fint. Hvad siger du? Mhm. Det er simpelthen det der. Det er simpelthen den der. Den går om. Det er meget smuk. Ja. Hvor høj er den? 70. Et par 70? Ja, men den er ikke så spredt at være på. Den er sådan rimelig smal, så jeg tror ikke, du vil føle, at det er noget problem. Nej. Hvis bare kunne nå at lægge sadel på. Jamen, Uden skammel. Hej. Helt klart. Nej, det er rigtig vildt. Han ser stærkere ud, end når man lige kommer op. Ja. Og så kan man godt mærke, at han er bacon, men han er Nej. Ja.
tror også, den er groet 5 cm fra, da jeg købte den, og så til nu. Ej, Altså, vildt. den har været lidt langsom om at blive færdig, Ja. ikke? Men det er jo Ja. tit, det der trikener, de kan altså godt være en lille smule langsomme om at blive Ja. helt færdige, ikke? Ja. Ja. Så Hvor det gammel faktisk er først den nu, er? Han er lige blevet 7 nu. Okay. Så, men altså, som sagt, altså, han blev først reddet til der altså, i september måned, da han var 4,5, ikke? Ja. Altså, så der var han næsten 5, før vi var, altså, havde reddet ham til, ikke? Så, Ja. så han har fået lov at få lidt tid, ikke? Ja. Altså, så, Men han virker ikke så trikineagtig Nej. i temperamentet, om jeg nej, så må sige. overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke, og Nej. heller ikke gangartsmæssigt, Nej. fordi han galopperer faktisk godt, og Ja. så ligesom også, jeg synes også traven, fordi den har alligevel lidt knæ i traven, og tit Ja. mange gange trikinerne, så er de sådan Ja. lidt bundet i deres Ja. albuer, så bliver de sådan lidt stive, Ja. stikkende forben, ikke? Ja. Men, oh. Det er godt, vi ikke er flere herinde. Du nåede lige at sige det. Du kommer. Var den vild? Bukket var helt vildt. Nå, så har den nok været glad for, at det... Bare røde. Hvad er klokken? Det kan man. Mere end 2 max. Nu er det noget. Kan jeg tælle? Halv 2. Det er fint. få fat i de der sejr her, så kommer over lige se den, hvis det ikke står helt væk over den. Hold op, hvor er det fuldstændig. Hvad? Ja. Men det er jo heller aldrig nogen, der har sagt den, ikke? Det betyder måske, at du skulle. Nej, det skulle ikke være. Nej, læg den. Der er også sving, du skal sidde fast på. Den bliver sådan ret med. Prøv at finde ud af det der. Så på den sorte stand er skide godt. Ja, det er helt noget helt andet, det der. Helt andet. Ja, det kan jeg se. Mm. Lignende. Det er lige sådan ud igen. Hvad? Det er lige sådan ud igen. Dejligt. Det kan det være. Jeg skal næsten til at prøve den anden, inden hun går ud. Den tror jeg, vi skulle heller ikke af i dag. Nej. Nej, det er det, vi lige står og siger. Vi kommer ikke videre. Lige som hun bliver siddende, vi når ikke flyet. Men det kan godt være, at Camilla skal op og prøve den anden, fordi nu har hun Ja. været rundt så længe. Ja, det er også så- det, jeg tænker ja, på. det Men tror hvis jeg. du skal op og sidde på den, så kan Camilla jo bare stige op Ja, på den anden ja, derovre, ja. ikke? Og så Ja. ud og lidt rundt. Jeg synes, jeg er Ja, hun synes, hun er hun synes, hun er vågen, Mm. Ja, tror jeg. godt være, at du skulle begynde med igen. Men vil du ikke bare op og prøve den anden, Jo, Camilla? det tror jeg. Jo.